Safe journey. To Nicky Tapstra, startnummer 132, rytterne sendt afsted. Det her er masterstarten. En enkelt omgang, hvor rytterne stille og roligt følger bilen fra Anders Petersen Automobiler. Og når den bil passerer målstregen, så sættes løbet for alvor i gang. En time samt fem omgange. Det er dagens program, inden vi finder aftens vinder. Nummer 1, vinder i aften fra Team Grandprix